Okay. Jeg hedder Mamad, og jeg er iraner. Og der er også mange iraner, som samler sig her og får en rådhusplads. Fordi de er utilfredse med den valgkampagne, som islamisk regimen har lavet. Og de mennesker, som de kommer herover, de tilhører ikke til noget som helst bestemt politisk parti. Og de er heller ikke tilhængere til Musavi eller en anden, fordi de synes, at den valg, som det er i islamisk regering, det er ulovligt. Fordi der er mange mennesker, de har ikke noget ret at blive valgt til iransk præsident. For eksempel i islamisk grundlov, det står som, at kvinderne kan ikke blive kandidat til at være præsident. Så i virkeligheden, det er halvdelen af iransk befolkning, de har ikke noget rettigheder til at blive valgt til at være iransk præsident. Og bagefter, det står også i grundlov, som i virkeligheden, de mennesker, som de har en anden religion, ligesom Zarathustra, kristendom, jøder og sådan ting, de har heller ikke noget ret, fordi det står i grundlov, så man skal være muslimer. Og så de har heller ikke noget ret, selvom de er mand. Og bagefter de kommer en anden ting i selve grundlovsparagraf nummer 12, det tror jeg, som det står, som de mennesker, som de skal også blive valgt til præsident, de skal være kun shia muslimer. Så i Iran, vi har næsten omkring cirka 10 millioner sunni muslimer. Så i virkeligheden, de sunni muslimer, de har heller ikke ret at blive valgt til præsident. Og selvfølgelig, alle de politiske partier, ligesom socialister og sådan ting, de har overhovedet ikke ret til at blive valgt til præsident. Og selve shia muslimer, det er heller ikke sådan, som de kan godt selv blive valgt til præsident. Det er en råd, som det er Khamenei, iransk øverste mand, som han er næsten diktator, ligesom de andre. De bestemmer, hvem skal stemme, hvem skal blive valgt til at være kandidat til præsident. Og hvis de kan ikke lide en anden slags islamisk shia muslims parti, så de kan godt sige, okay, I må heller ikke være med. Så i oprindeligt i Iran, måske kun 30% af Irans befolkning, de har ret at blive valgt som præsident i Iran. Og nu vi er herovre, så vi er slet ikke tilhængere af Khatami, eller Musavi, eller Ahmadinejad, eller, fordi vi synes, at selve islamisk regering skal af, og så skal det komme en demokratisk regering. Så hvor mennesker, uanset af religiøs, uanset af ideologi, uanset af hvad som helst, så de har ret at vælge de kandidater, som de vil gerne have. Kan du lidt forklare, hvis vi har nu frivalg, at de kan faktisk vælge det frit, eller det vælger det frit, det er stadigvæk, det står i vejen. Men nu vi snakker om fri valg, og nu vi snakker om demokrati, det skal slet ikke noget ting, som det hedder valget fri eller en anden. Fordi de iranske befolkning, de skal selv vælge, og jeg er fuldstændig ligeglad, hvad for en politisk parti får de fleste stemmer, og hvad for en religiøs parti får flere stemmer. Jeg er fuldstændig fri. Men det skal være frivalg, det skal være fri, så mennesker skal selv vælge de ting, som de vil have. Det er ikke noget som helst, det skal komme og forvejen, som suger menneskers valg, og de siger, det er kun de to mennesker, man skal vælges. Så i virkeligheden det er en slags diktatorisk måde, fordi jeg håber, at de vestlige lande, de også bare vågner, så de skal ikke støtte de islamiske kræfter i Irans regering. De skal bare støtte det frivillige i Iran. Kan du lige fortælle iranske system, hvordan det foregår med velayat fari faktisk? Jo, fordi det er velayat fari, de vælger, ja, ham vælger de, hvad hedder den, jo, men det er ham, som vælger de fem mennesker, som de skal vælge præsidenten eller en anden, som hvem skal blive kandidat til præsident. Men de fem mennesker, i virkeligheden, de kan også vælge selve Folketing. Hvis det er noget, som skal være i Folketing, så de kan godt bare sige ja eller nej til dem. Så i virkeligheden, det er slet ikke noget, der handler om demokrati, fordi, men selvfølgelig, det er demokrati, det er ikke noget ting, som de kommer i dag eller i morgen, fordi demokrati, det handler om opdragelse. Så Irans befolkning skal leve i en fri system, så langsomt de vender sig og lærer den demokrati. Det er næsten ligesom i Danmark, hvis man læser dansk historie, det er næsten i 1884, som Danmark havde tre partier, men efter næsten 120 år, stadigvæk demokratik, fuld demokratik, det eksisterer heller ikke herover.
Men det tager så lang tid til det iranske befolkning, fordi det var altid under diktatur. Det lige meget, det var shahen eller fundamentalister. Og jeg er også imod dem, som hvis det kommer noget, der er socialister i fremtiden i Iran. Og de skal blive diktatorer, vi er også imod dem. Fordi vi stemmer kun på folk, som tror på demokrati. Men nu påstår, at det var demokrati i Shahens tidspunkt. Ja, men det er noget, men Shahen har lavet også noget politisk parti, for eksempel. Det var Hezbollah og Rastakhis. Så det er også mange Shah-tilhængere, de også stemmer på den. Så bagefter Shahen kan ikke lide den. Så han har sagt, den skal også af, så de skal også af. Fordi i virkeligheden i Shahen-regionen, det var heller ikke noget demokrati. Plus i Shahen-regionen, vi havde også to folketing. En som det virkelig de har valget fra Shahen, og de havde magten. Og en som mennesker, de skal vælge, men stadigvæk, det var Shahens apparater, som de skal vælge de mennesker. Og selvom det var nogle mennesker, som de havde, de blev valgt, så de kan godt blive isoleret i iranske folketing. For eksempel iransk syndikør, som vi havde også mange almindelige med arbejderne, som de blev valgt til ligesom syndikalisme. Og de var valgt, og de kæmpede til arbejdernes rettigheder. Men så det kommer også Shahens regering, og de sagde, ved du hvad, de har ingen rettigheder, de skal af. Der var ikke noget rettigheder til noget som helst. Det er ikke ligesom Danmark, som man har noget tillidsrepræsentant, og de tillidsrepræsentant, de har noget rettigheder, man må ikke presse dem og fyre dem. Men i Shahens regering, også i islamisk regering, vi har ikke noget syndikat nu, det har islamisk regeringsk organisation. Så de kan godt være hvad som helst tit fyre noget mennesker, selv om du er tillidsrepræsentant eller ej. Så du siger, at vi har i Iran, det har man aldrig oplevet det, fri land, fri valg? Nej, det var aldrig i iransk historie, det havde vi ikke noget. Men selvfølgelig, jeg tror, det kommer i fremtiden, men jeg er heller ikke sådan, som jeg siger, nu det kommer demokrati i Iran, så det bliver fri valg eller en anden, fordi det frihed og denne slags, det kræver opdragelse, måske det skal en eller to generationer vender sig til at leve i frihed, så bagefter vender sig til at arbejde sammen, det vender sig til at acceptere hinandens forskellighed og forskellige meninger og forskellige holdninger. Har du befolkning sig ikke til sådan noget? Mahomet, hvordan kan tage med Iran? Ja, derop det var انتخابات ایران فقط نرن تو خیامون که بگن موسوی خوبه یا احمدی نژاد خوبه. من امیدوارم تمام ایرانی ها واقعا به مسئله دموکراسی معتقد باشن و این مسئله شما نمیتونید مسئله دموکراسی را در ایران با مسئله مذهب دخالت بدین. چرا؟ چون اصلا مذهب خودش از بن و بیخ غیر دموکراتیکه. من امیدوارم ایرانی ها در آینده بتونن یک رژیمی برای خودشون تشکیل بدن که تو این رژیم مردم حتی مذهبیون آزادی انتشار عقیده داشته باشن. یعنی من معتقدم، البته الان دقیقا یادم نیست فیلسوفش کی بود، فکر میکنم روسو، که میگه من با عقاید تو مخالفم و حاضرم به خاطر اینکه نشون بدم عقیده تو اشتباه است، به اقصا نقاط دنیا مسافرت کنم و نشون بدم عقاید تو اشتباه است، ولی حاضرم جونم را برای بیان آزاد عقاید تو هم از دست بدم. من در اصل به این چیز معتقدم، یعنی برای من فرق نمیکنه که طرف مذهبی باشه، غیر مذهبی باشه، سوسیالیست باشه، سلطنت طلب باشه، تمام انسان ها باید در آینده ایران آزاد باشن که نظراتشون بدن. پیام برای مردم اینه که از اینجا تو دانمارک چجوری میتونه بهشون چی میخوابی؟ من پیامی که برای مردم ایران دارم اینه که گول این بازی های سیاسی رو نخورن. ما این گول این بازی های سیاسی رو حدود چندین سال خوند. حالا خیلی ها میگن انقلاب ایران، بعضی ها میگن آقا کودتای 57، اینا همه مسئله ای که من امیدوارم یک زمانی بشه که ما ایرانی ها بشینیم بدون اینکه تعصبات رو در قاطی بکنیم، بشیم تمام این مسائل رو بررسی بکنیم، نقاط ضعف و نقاط قوتش رو صحبت بکنیم و خودمون یک مقداری رشد بدیم. من پیام برای مردم ایران اینه که گول این مسئله دسیسه‌های مذهبی رو نخورین. چرا؟ شما اگه مسئله مذهب رو در نظر بگیرید، در طول 1500 سال تاریخ مذهب فقط همین بوده. یعنی حتی زمانی هم که مثلا مردم میکشن تو خیابون به اسم مذهب، میگن نمیدونم امام حسین با یزید مخالف بود، شما مثلا برین این تاریخ ها را که بخونیم، اینا همه فک و فامیل بودن، فقط به خاطر مسئله قدرت بود که اینا اختلاف داشتن. مردم ایران، من امیدوارم
گول این مدرسه سای مذهبی رو بیشتر از این نخوره و یه رنسانسی تو ایران به وجود بیاد که مذهب یواش یواش از بین بره، همون مثل همون رنسانسی که ما در اروپا دیدیم و مردم به صورت آزادانه هر چیزی که دوست دارن بگن. برای من فرق میکنه مذهبی باشه غیر مذهبی باشه، انسان ها آزاد باشه. مرسی ممنون.